Kan du spørge filmen, at vi er 5 minutter før 10, fordi jeg skal se noget samtidig kl. 10. Hvad sagde du? Og man må blive 5 minutter før 10, og det er skal se så sætte sammen kl. 10. Tak. God idé. Det er noget, der får spørge. Og nu er det lige sammen med mig. Hvad laver I da? Er I med ud til i samtale? Hey, er det bestemt? Nej? Hvad er det så? Ja, undskyld. Anton. Det er jo.
satan, mand! Hold da kæft, det var jo med, mand! Der vil jeg se ind på. Så er det altså 10. Hvad så? Det er bare jeg vil spille, det er det, som venter på nu. Nå, de står lige med. Ja, det står lige og diskuterer, men så er 10 minutter, jeg skal være til lavesamtale nu. Ja. Og der kommer ikke. Ja, jeg skal bare sige, at jeg kommer over det nu. Ja, inden jeg ved godt, hvor han står der. Nej, jeg har lige røget og skrevet først og køre altid. Men det kan du snakke med. Ja, det er lige lidt, der er lige lidt. Jeg har lige lidt til min og nysindsalationer, som der skal være med til, det ved jeg godt. Jeg skal lige hilse alle for, at man ikke går med sammen, så jeg prøver at fandme en fin ud, og det er den bedste pædagog. For nej, jeg stadigvæk så den der. Nej, men... Men jeg skal også blive til, og jeg får ud af bare det her der, det kan jeg glade helt vildt. Ja, bare for at udspille inden. Ja, det gør det også bare. Kom nu for fanden! Jeg synes, situationen bare lidt til EU, men det ved jeg ikke hvorfor. Til de bedste pædagoger, for hun er på ret tyk. Og vi har bare så godt for, jeg har kun gjort at sige, at det ved jeg. Jeg har bare sådan lige til at jeg ryster helt med slæde, bare i sidste år. Fordi jeg elsker at bruge overalt på det, og det er så fornuftigt pædagoger, der er overmand. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tager det. Det er sgu ikke, jeg forklarer. Nej, du ved jo også godt, der skal... Ja, der skal ske, altså, jeg vil ikke tale om medicinløsning, så det er noget af mine psykologer og halvdelen af mine øjetydeligt. Det er så diskuteret med mig, man skal sige, overhovedet. Og så bare... Så var det måske være godt, hvis du prøver at lytte. Ja, det skal jeg nok prøve, det skal jeg nok prøve, så sidder jeg helt stille. Og så når de forklarer, at mine forstander, de også hører sådan, så skal jeg nok fortælle dem, at jeg ikke ved, hvad for medicin jeg skal have. Ja, men jeg tænker bare lidt sådan, at jeg forskellige øjne på det her. Ja, det har du nemlig. Ikke også, ikke? Og du har jo, udover din ADHD, så har du... Men bioplejer, men det passer ikke en skid. Jeg er ikke bioplejer med min skid, mand. Det er så deres problem, og diskutere med den der givet med den diagnose, ja. Det er deres problem. Men det er jo fordi, du har jo tidligere været behandlet ved en indlæggelse herude med noget antipsykotisk medicin. Og det tænker man, du vil have godt af at få en periode igen. Ja, det skal jeg ikke have. Det tror jeg så, det bliver godt. Nej, det skal jeg ikke have. Så får jeg ikke godt her. Så vil jeg ikke videre, så vil jeg udsøges. Nej, jamen nu er jo tvangsperiode. Jeg er indtil videre. Ja, det kan vi jo oprette noget.
Ja, det kan jo bare. Det koster bare 27 per dag, de gør. Hvad for noget? Kom ind med, jeg skal lige sådan på dig. Kom. Jeg kan lige være en del med. Hvor lang tid siden? Ja, det er det. Skal vi gå med for det her overstået? Jeg tror, du skal have en sådan her stået. Ja, okay. Hej. Det er jo virkelig fedt, vi viser hånden. Det var jo ikke andet. Ja, goddag. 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 Skal vi lige tage plads derovre? Ja. Jeg har virkelig nogle ting. Jeg vil sørge det for dig. Ja. Hvordan går det, Anton? Det går fandme. Ja. Trods de foranstaltninger, jeg vil lige sige, den måde, vi har lagt til seng, det er virkelig en ubehagelig måde, vi har lagt til seng på. Du kan bare komme ind og spørge mig, du skal fikseres. Jeg ved, jeg har på følge lige under tvangen, for det du gjorde. Og ved du mere nu? Næste spørgsmål. Men jeg er her, fordi vi skal tale om nogle ting i dag. Jeg vil kun tale om en ting. 2 ting. Ja, hvilke 2 ting vil du tale om? Ophævelse af tvangsforanstaltninger. Det var det ene, og Og så halvering af min revsøg. halvering af Sekunering af halvering af min revsøg, jeg har nu. Okay. Det er 2 ting, jeg vil diskutere. Ja. Jeg har så nogle andre ting. Vil du ikke snakke om andet med dig? Slet ikke med dig. Det føler jeg godt for. For synes du ved ikke, hvad jeg se på, hvordan måde det er lagt til seng? Og så er der meget, ja, der kommer med. Vi skal tale om lige om patientplaner, det er lige det, tale om nu. Det giver jeg ikke tale om. Anton, det du skal vide her i dag, Ja. det er dels, at din det er ADHD-medicin, Elevance, det står til, at du skal have om morgenen. Det skal Ja. du ikke have, fordi det forværrer, hvordan du har det. Nå, okay. Så det i dag fik du det, men fra i morgen af skal du ikke have det. Jamen, hvis du ikke er på en tvangsforanstaltninger, så skal jeg ud herfra med det samme. Så kan jeg godt sige det. Det var det ene. Altså, men vi snakker op, vi vil ikke snakke mere om enten tvangsforanstaltninger, i hvert fald, jeg skal opholde mig, og kunden der lige ude halv time, så jeg ikke har socialt sammen med, at jeg er rigtig derude i jeg har det ene land. Anton? Så jeg skal ikke tage det hele med, så det slet ikke over for dig. Det andet, vi skal tale om, det var, at sådan som du har det nu, Ja. så har du det ikke rigtig godt. Jeg Det er, hvem bestemmer det? Dig eller mig? jeg tænkte også, Hvem kender mig? Det er dig eller mig? Spørger jeg bare. Kan du svare på det? din bostøtte fortæller også om, at det går stærkt med det. Jeg kom ud for at få fred, det fik jeg sat ned i den dag, det gør det. Kan du forstå det? Jeg vil anbefale det, Anton. Ja, det vil jeg anbefale med noget antipsykotisk. Ja, det kan du bare gøre. Alt det, du vil spørge, alt det, du vil, det vil ikke være opgivet for mig til. Det får jeg ikke lov til. Det vil du ikke have? Nej. Okay. Så du vil ikke have noget? Nej, overhovedet ikke, når du går. Du kan røre på det, så det virker på mig. Okay. Det synes jeg, du skal have, fordi det Men det er dit problem. Så må du gøre det med tvang, og så får endnu flere penge, på patientplanen med dig, når du skal svare på mine spørgsmål. Hvorfor? Ja, kan du forstå det? Godt, Anton. Andre ting? Nej, jeg skal bare lige snakke med dig, hvordan jeg er ude. Ja, jeg bor med mit samme, og... Ja, men det er jo ligesom, at så meget, du ikke skal snakke. Luft der. Ja, roligt. Tak fordi du er her. Tak fordi du er her. Jeg Jeg vil bare komme fra en anden afdeling. Ja, det kom fra retssyre. Jeg ved godt, fordi jeg ved godt, hvorfor det er fordi, du startede, men vi stod her. Det skal vi ikke stille. Det er lige selv snakke om det. Det er jeg glad for, at det var. Men jeg er også glad for at se dig, men du virker så, at have en fart på det nu. Jeg er pisse syg af den daglige liv. Og jeg havde en virkelig stresspunkt, så jeg blev nødt til at indlægge mig. Ja, og så, de kæft, for jeg blev ikke koldt. Skal jeg vise dig, hvad jeg har det politistuderende? Men nogen kan ikke kende det, og så får jeg 3.000 kvadrat, for jeg har været her. Og en sang. Ja, hey. Fordi jeg har en fin på det medicin, jeg har. Og jeg så bare få dem mere at bede om, ja. Så fejrer jeg ikke, så jeg er ikke mere end det, for at se. Det er det. Jeg bare har bare det er den tredje slags. Den ikke vil hjælpe. Men hvad skal vi så gøre for, at den her situation lige nu, den kommer til at foregå stille og roligt? Og for hjælp. Ja, for at de er bange for. Ja, for det siger jo også, at de har gjort det fra starten af. Spurgte mig om, du skal fikseres, skulle det bare have nogen sagt. Jeg siger, jamen det er jo. Så vil jeg have lige følge med det noget, der træk, og så ser han på den måde, det gjorde på. Fordi vi ved begge to, du er så rutineret med at styre. Du ved jo også godt, at når man er indlagt nogle gange, så er der nogle gange. Ja, det er jo inde der, så har jeg ingen indflydelse på min... Jeg er jo nemlig på min svære ret tidligt. Selvfølgelig, men du kan jo lave det efter. Det ved jeg har flere år. Jeg har ikke til det tirsdag, først på næste tirsdag. Jeg har næsten ikke stoppet, jeg har stadig været snakke. Men prøv at høre, det vigtigste for mig lige nu, det er, at den her situation den kommer til at foregå stille og roligt. Jeg synes, der sker et eller andet, hvor du er dybt uenig. Ja, jeg skal nok styre dig for eftertiden nu. Ja. Og det lover jeg dig.
Det ved jeg da. Jeg gider ikke at skal til, at vi to, vi skal sgu da ikke til at stå på kræfter. Nej, du tager det alligevel, så bliver jeg ikke galt. Nej, det er ikke med dig, mand. Jeg er rigtig klar, mand. Fanden var det godt, det er rettigere på jer, mand. Det er den bedste pædagog, for hvis jeg er en superpædagog, der kan faktisk sammen og klappe det hele op i røven, men der klarer ikke noget, at blive en belåt bøder. Det er sgu da ikke fordi, hvis det er galt, det er sgu da fordi, at pisse træt rundt overfra der, mand. Det har mange observationer på det. Jeg ved godt, det er den såkaldte ansatte og den såkaldte. Og vi andre, du ved, det systemet er som... Ja, det er sådan, at hvis du spørger noget, så bliver du bare forebygget. Hvem vil spise lønfelt 4 for? Jeg ved ikke engang, hvem det er. Nej, det var også noget, det er hun, der starter, men det var noget noget. Hun blev gjort til pille, hun fik skyld på og stjæleslag på pille her, og så hun havde brugt fuldstændig sammen på hende. Fordi hun faktisk eneste få, var der over to sors, og lavede noget godt. Og god til, at vi lavede det, så det blev der, hvor jeg har, så det forsvandt, ikke? Det er godt med her. Smil. Tag mig ret, stik dig smil. Bare smil. Så tog vi en anden hånd på, at vi tager det stille og roligt. Og jeg tager dejligt, jeg kan sige, dejligt, jeg vil prøve det, ikke? Jeg går ud igen, fordi det jeg følger de andre, ikke? Ja. Og så forholder du dig stille og roligt her. Så bliver jeg lige snart 20 timer, ja. Og jeg får 20 timer på dag. 5%. Det skal jeg være. Ja. Tak, det er med. Jamen, så er jeg lige begyndt løst. Vel? If I each other do, open there. Now, do this guy below. Now this man is not to go on the road. Because it's GLA. That's it, right? Don't you. Jadi sebenarnya kita boleh lakukan istilah yang ada. Hello. Baik. Først som det er sådan, man kan de spørge mig ind på værelsen, men det er jo nok godt at jeg kan komme. Du skal ikke sådan noget at jeg skal kontakt med at sige, at jeg gerne vil have at det er spørgsmål med en spørgsmål mere, men jeg vidste ikke, skulle tage ud. Men jeg står jeg for at prøve at snakke med dem.
håndterer over unionsstaten, det vil bare have det til at forsvinde fra den dag og uge. Fordi de siger til modtageren, som brugte sig det for 3 år. Nej, men de tvangsministerier der. Og nu er det blevet tvangsindlagt, der er kommet for en mand. Det er fandme ikke det, vi vil hjælpe der bare, det synes jeg ikke. Fordi jeg synes, jeg er rent. Den bliver på mig, så siger jeg tvunget til den, så man siger, jeg er ikke på det, det er det, jeg har. Så siger jeg på. Det giver det kommunen. Så vi lige kan snakke lidt om det der, så er jeg glad af det her. Ja. Ja. Har du tid? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Ja. Men du, ja, det gør det også. Hej. Jeg vil gerne tage selvfølgelig. Hej. Og der tager vi der sådan noget der i løbet, mand. Kæft faktisk hvad, mand. I skulle skamme, jeg er langt væk, mand. Det er faktisk ulovligt, det der. Er du godt klar over det? Er du klar over det ulovligt, det der? Ja, men det kan du sige med øjnene der. Hallo? Så starter du, skal lave til noget, start! Hold kæft, der er fjolser, mand. Åh, den der, fanden. Jeg skal nok med til at forsøge at holde med det her. Jeg vil vælge at åbne den der her. Har I noget til det? Har I efter at åbne? Hold da kæft, man. I er lærlig. Så jeg vil komme ind med at sige noget der, men jeg vil ikke tælle på ud. Hvad er det, I gør, altså? Kom ind og tælle noget på den der. Jeg synes, at jeg er ansat for at finde fast, det er godt, fordi vi kan se, at jeg finde alt, hvad jeg håber af. Så får jeg ikke det. Det kan jeg snakke med mig, hvis jeg forstår det, jeg snakker om mig. Ja? Jeg kommer ind nu. Væk på døren. Væk! Jeg er over det, men jeg snakker ikke. Det er en dag, jeg er om. Så det er så lige han nok for fanden. Jeg skal ikke lidt til det, men så er det bare i det der. Jeg har ikke set noget på ryggen. Jeg har ikke set noget, mand. Hvor er I her, mand? Hvad fanden skal I her til for? Ej, det er ikke der. Jeg er fuldstændig enig, men det er ikke mere roligt. Det er klart, at jeg slipper, jeg er ikke muligt, ja. Siger du, hvad er det, der er der med? Det var det. Så var det, så bliver jeg
fanden. Så jeg kommer lige af på en høj side lige med det, ja. Hvad er det for at åbne? Nej, det er snart lige så efter her. Kom op. Ja, det er også en glad, men det er lidt mere glad af. Ja, det går. Jeg får lige at få en lidt til. De skal ikke være der. Det er lidt dyr af, det er ikke noget. Altså, nu så lige kommer på sengen der. Jeg skal også med den ting, jeg har taget, og vi er lige lagt i den ting der. Jeg skal nok finde dig ting. Det er to spil ting, jeg har den ting. Må du selv jo sådan. Ja, det er det også. En tjek hans lommer. Ja, det er også. Det er man lige godt ting. Ja, det er der, jeg har det der. Jeg tror, vi skal gå ud, så vi kan... Anton, jeg kommer lige af på en høj side med det. Ja, hvad er det, den ting, jeg er ude i? Ja, det er det. Ja, det er det, jeg har det der. Det skal være, selvfølgelig. Det er svært, for helvede, hvad laver jeg, mand? Fanden, hvorfor skal vi prøve med noget, der siger, jeg prøver at se, hold op, for fanden. Så lad mig lidt med det, for fanden. Det var ikke, det var helvede til det. Jeg får det slet ikke til noget, ja, det er væk, da. Nå? Du har væk, da. Vi skal sørge for, at der ikke er cigaretter og telefonlighter. Ja, det er her. Men jeg kan til det, eller? Der ligger også noget derovre. Lighter og cigaretter. Ja, vi skal lige, han skal have noget medicin, så man skal ikke støtte hans arme. Ja. Anton, vi får en... Men prøv at få det væk fedt, så jeg nok synes, så jeg vil se, hvad jeg får. Jeg er nødt til at knappe op, fordi... Hvad får jeg? Det er faktisk sat. Inspireret? Det er ikke noget. Vi vil bare give dig i hånden. Nej, jeg vil gerne få det. Ja, det er så godt. Hvis vi så er det hjemme, ja, for det er tror det hjemme. Men hvis de så har været lidt, så kan de mig få det med den, de har fået i. Det er jo sådan, mand. Det er det. Men jeg kan tænke på, at det ser ikke til at blive hvad det så stoppe den, mand. Så det er som jeg så skal ret så optræde. Hvorfor gør du det? Det er jo, du vil da faktisk ikke være på at jeg vil få den med dig. Jeg er ikke med på det, mand. Ja, jeg spørger dig med. Det er fandme sygt, det er til alle hænder. Så er vi jæger. Så er vi jæger, siger jeg. Anders, går du ikke først? Se på den med os, jeg sagde så, at jeg arbejder for dem, de sagde med, men de sagde, siger jeg, de sagde, for det er pænt at sige, når man... Jeg skal have en telefon, jeg kan så med en bærer. Din bærer, så har jeg bare lige noget. Nu er det jo sådan, at I ikke ser med tvang og fået lagt ud, men fordi vi er bange for, at vi kommer til at skade den her farve. Fuck, fejl er det, mand. Og du kan klage over det. Det er det, mig. Jeg vil gerne tage med det. Få politiet til, det er det. Du får en patientrådgiver. Nej, jeg tager den for, jeg tager en 20-fylde. Ja, men Jeg får så ud med, at det er fuldt muligt sammen, mens jeg ligger her. Nu. det kommer en patientrådgiver, der hjælper dig med. Nu. Nej, der bliver ringet til patienten. Det er hvad der er for. Du får ikke en cigaret. Det er hvad der er for. Det får du. Det er det. Mens du er svagt, er I bare til at se, eller hvad? Og kæft, hvor er det, mand. Er du lige så lavt, eller hvad? Hvad pænt politi for den, der gør, det er så meget, vi måler for. Gå en gang på det, faktisk, hvis vi så går det lige og ikke det pænt, der er det, der er i forvejen. Det er en overfald. Ja, jeg er ude i valg, det der. Vi så i den ude i valg. Vi er bare til på boldtager der. Hva? Hvad er det? Ja, det gør jeg så, mand. Så vi så får svig om, mand. Ja, det er sådan en ønske for, det er jo ret med her. Du skal ikke kunne noget som helst med den der tavle der. Du skal bare slå ud af bare for lyset. Jeg vil gerne tage på, at jeg er sådan en mad.
Hallo? Hvis du er allerede så er det med svaret, det er lidt faktisk, synes jeg. Jeg vil gerne have det. Hallo? Du vil have det til det, så er det en der. Det skal vi lige finde ud af. Hvad siger du? Ja. Hvad siger du ud af? Hvornår du skal have telefonen og sådan noget. Jeg siger, der er helt i noget rigtigt, hvis du gerne vil så langt. Så er det ikke, du er ikke sådan fremme, mand. Det må godt lige nu. Det tror jeg ikke nu. For fanden er det så, at jeg sagt nogle børn. This takes us all over. Jeg har været over for jeg synes, jeg har fat det, for jeg er ikke sikker. Jeg er tudet overhovedet. Jeg er tudet den eneste. Det er bare fordi, jeg er pisse bange, mand. Jeg siger, jeg er ikke mere. Jeg er bare sige, at jeg kan se, hvad jeg er. Hvad skulle du være bange for? Lidt, hun siger, hvad er det? Altså, jeg kender dig ikke fra i dag, men jeg hørte, at du skulle med smadre os alle sammen. Det var lige sådan det, jeg hørte, da jeg knødte nu her. Ja, men det skal faktisk ikke være så lavt, hvad? Hvad er det, at sige, hvis I kommer her, så vi teste alle sammen. Hvis I faktisk vil høre. Det er jo faktisk for true mennesker. Nej, jeg tror der ikke nogen. Det lyder som en rigtig gevaldig trussel at sige om. Men det er jeg sgu da ikke sige. Det er godt få dig i bilen,